Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Kasper, den ender 2-0 til FCK. Prøv at sætte det på kampen. Ja, jeg synes det er måske en halvleg til hver, hvor det FCK er måske bedst i første halvleg. Jeg synes, vi kommer faktisk rigtig godt ud til anden halvleg, og har også nogle chancer for at score. Så ja, det er måske meget flere. Men hvor er det, du ser, at FCK de er bedre end jeg, siden de nu vinder 2-0? Først så synes jeg, at målen er sådan lidt... Altså først har jeg godt sparket ind, jo. Det kan man ikke rigtig... Man kan ikke rigtig dæmme op på sådan noget, måske. Så kunne man selvfølgelig have taklet ham inden, at han blev sparket. Og det andet, det er lidt tilfældigt. Og det er selvfølgelig ærgerligt, men... jeg synes, de er lidt bedre til at få fat i bolden, efter de har mistet den. De får den hurtigt, vinder den hurtigt tilbage, specielt i første halvleg. Og vi får ikke lige sat spillet højere op på deres bane, så... Jeg ved det ikke. Jeg synes, vi kommer godt efter de andre halvleg, det synes jeg. Og dig selv, du spiller 90 minutter. Hvordan er det at komme ind og spille 90 minutter mod FCK, når man tænker på, at det ikke er så lang tid siden, du kom tilbage fra en langvarig skade? Det bliver rart at spille. Det er det, jeg gerne vil. Det er det, jeg tror, alle gerne vil. Men det var også en hård kamp for mig i dag. Det tror jeg, det var for de fleste, fordi vi fik lov at løbe lidt efter bolden også. Det er sådan set fint nok, men det var tredje kamp i den her uge for mit vedkommende, så jeg kunne godt mærke til sidst, at jeg var lidt brugt, men sådan er det jo. Og jeg kan se på dit ben, der har du en ordentlig isbrus. Hvad er der sket? Det er bare et godt gammeldags trælår. Det er ikke noget problem.